I begyndelsen af året blev der startet en ny lille virksomhed på Østergade i Falster. Den tidligere butik ved tankstationen var blevet ombygget og indrettet til fodplejeklinik, og det var lagt op til en åbningsreception midt i marts. Men så skete det, som ingen havde regnet med. Hele Danmark blev lukket ned på grund af coronapandemien. Vi spurgte Alicia, hvordan hun fik ideen til at starte egen virksomhed i Falster. Det er faktisk Irenes skyld. Den tidligere fodpleje her i Falster, Irene Mortensen, som bor på Havretoften. Ja. Og jeg har faktisk arbejdet sammen med hende for mange år siden, da der var tandlægehus nede på Havretoften. Det gamle fysklinik der, ikke også? Der har der været tandlægehuset i sin tid. Jeg har jo fået lidt problemer, efter jeg stod her i butikken igennem 17 år under mine fødder. Og så var jeg oppe ved Irene, og så sagde jeg til hende, der er altså et eller andet, der gør rigtig, rigtig ondt under min fod. Om hun ikke lige kunne kigge på det, det kunne hun godt. Og hun kiggede sig lidt efter, og så sagde hun, jamen ved du, har fået en ligtårn, Alicia. Og hun fik den så pillet ud, og så sagde hun så til mig, nå Alicia, hvad har du fået tiden til at gå med, efter jeg lukkede butikken? Det gjorde jeg så den 28. februar i 17. Så sagde jeg, jamen jeg har startet som tankningsassistent igen. Ja, er det noget, du vil fortsætte med? Så siger jeg, det ved jeg ikke. Altså, nu er jeg startet ved i Områ, tandlægehuset i Områ. Så det giver jeg selvfølgelig en chance. Jamen, hvad med butikken? Den står jo bare tom, så siger jeg, ja, det er ikke så rart heller, fordi det ligner lidt en spøgelsesby, efter der ligesom ikke er så meget liv i butikken længere her. Ja, det kunne godt se. Om jeg havde spillet lidt på, hvad jeg kunne tænke mig at bruge lokalerne til? Nej, det havde så ikke lige sådan. Så sagde hun, jamen, jeg er her nok et års tid endnu, og så stopper jeg jo som fodplejer. Okay, jamen så har jeg så lige et år tænkt lidt over det. Ah, det skulle gerne gå stærkere, så hvis du skulle overtage nogle af mine kunder, så må det godt gå lidt hurtigere. Så tiden gik jo lidt, og så besluttede jeg mig faktisk først lige omkring, inden Irene hun stoppede som fodplejer, at jeg ville tage den uddannelse. Så gik jeg i gang med det. Så det kom så af, at jeg så blev færdig med min uddannelse, og vi fik renoveret det her lokale, og de to behandlerrum fik vi lavet. Så hele butikken er blevet lavet om til klinik, fodplejeklinik. Ja. Og der startede jeg op den 16. marts 20 på min fodplejeklinik. Men så kom corona jo så. Og der var jeg jo lidt uheldig, kan man sige. En dårlig start. Jeg havde kun åbent halvanden dag, faktisk, kan man sige. Jeg startede mandag, og om onsdagen fik jeg at vide fra SADF, som er sammenslutningen af danske fodplejere, at jeg skal lukke kl. 12 middag. Så det var ikke lang tid, jeg fik lov til at holde åben der. Men Frederiksen, hun kom jo med en nedlukning den 11. marts. Ja, den 11. marts, og ja, du, det er korrekt. Og du har i reception her den 14. marts. Lige præcis, ja. Hvordan var det? Altså receptionen, der var jeg også sådan lidt, om jeg skulle aflyse det, eller hvad jeg skulle. Men jeg havde haft i avisen, i Områ Ugeavis. Så jeg synes jo, det var lidt svært med dem, der ikke lige er på Facebook. De får jo ikke besked om, at jeg ikke holder receptionen alligevel. Så jeg valgte faktisk at holde den. Men igen, med sine forholdsregler selvfølgelig, ikke også på grund af corona. Og vi har stillet rundt bord op, og vi havde også bord op ude i værkstedet, så vi ikke skulle stå så tæt ved hinanden. Og jeg havde håndsprit og det hele, tog alle mine forholdsregler. Og der kom faktisk omkring 60 mand alligevel så, og støttede op omkring mig. Så jeg er jo egentlig ret glad for, at jeg ikke fik lukket ned alligevel, og fik det udsat. Ja. Ja. Så. Hvis vi lige giver tilbage til din uddannelse, ja. Hvordan foregik det? Jamen altså det foregik faktisk, at man havde selve fodplejebehandlinger, var fast om fredagen. Og ellers så havde jeg faktisk fri mandag, og så var jeg over på klinikken i Augustenborg tirsdag. Og så havde jeg fri om onsdag til at læse, altså selvfølgelig også. Og så om torsdagen var jeg over i Augustenborg også hele dagen, og om fredagen var jeg i Odense. Men så er der noget, der hedder anatomi, fysiologi og sygdomslære. Det kunne man kun tage i weekenden. Og selve teorien lå næsten altid fast om torsdagen. Så jeg skulle også indimellem have fri fra mit arbejde, fordi det var om torsdagen. Og jeg kunne arbejde tirsdag og torsdag. Så det var selvfølgelig lidt problematisk, men nu min tandlæge i Augustenborg var jo rigtig sød og gav mig fri, fordi at hun havde fuld forståelse for, at jeg ville tage den her uddannelse. Hvordan kan I tage sådan en uddannelse? Altså, normalt tager den faktisk de der en 15 måneder. Ja, men for mit vedkommende tog den næsten halvandet år. På grund af, at det blev lige udskudt med eksamen, den sidste eksamen, jeg skulle op til. Og man er ikke færdig, før man har taget den sidste eksamen. Din titel i dag, hvad er det så? Det er, at jeg er lægeeksamineret fodplejer. Kan du lave en lille kort beskrivelse af de forskellige behandlinger, hvad du laver her?
Ja, det kan jeg godt. Altså, det første, det er jo en almindelig fodbehandling. Og en almindelig fodbehandling, det indebærer, at man for det første får et fodbad, et rigtig lækkert, velduftende fodbad. Og der sidder du lige maks 10 minutter med fødderne i vand. Og så går jeg i gang med at tage det hårde hud, de har under hælene, hvis de har det. Og så går jeg videre til at slibe det, efter jeg har beskåret. Fordi det bliver lidt ru, så det bliver lige glattet ud. Og så går jeg i gang med neglene, hvor jeg så klipper neglene først, spørger dem ad, hvor kort de skal være. Og når jeg så har klippet neglene, så sliber jeg den faktisk ved neglekanten omkring neglebånden og en lille smule på neglepladen. Ja. Og når det så er gjort, så renser jeg op, så putter jeg sådan noget fenacelyl, der blødgør neglebåndene. Og det spræger jeg så på, og så renser jeg op under neglene. Og så igen, hvis de har lidt nedgroet negle eller tendens til nogle neglehjørner eller noget, så tager jeg biverkniven og ligesom tager de der neglehjørner væk. Og jeg kan også godt behandle folk med nedgroet negle, og igen med neglesvamp og fodsvamp. Og hvis folk de har indadrullet negle, er der også noget, der hedder, hvor neglen ligesom gror ind i huden. Det behandler jeg også. Og så igen, hvis folk de har, som sagt, ligetårne, eller igen fodvorter. Ja, den kan jeg også behandle. Ja. Ja. Det er sådan en almindelig fodbehandling. Og der slutter jeg så af med negleolie. Og det er en olie, der ligesom er vitaminer til neglene og beskytter neglene og igen bremser udvikling af neglesvamp, hvis man har tendens til begyndende neglesvamp. Og så får det sådan en super lækker fodcreme til sidst, hvor det bliver masseret godt ind i fødderne og underbenene. Jeg har også noget, der hedder parfymvoksbehandling, hvor dem, der har ledegigt eller igen meget hård hud under hælene og psoriasis, hvis de er præget af psoriasis, og generelt nedsat blodcirkulation, der er det sådan en parfinvoks, som er meget, meget varm, hvor man dypper foden ned i, eller hænderne kan man også få, en 4-5 gange af 5 sekunder faktisk. Man dypper ned 5 sekunder, op igen og ned igen. Og det gør man 5 gange, og så får man sådan en plastikpose, trukket hen over foden eller hænderne, og så bliver det enten frottésok, eller en handske, man får på, og så skal man sidde der i en 15-20 minutter. Og det blødgør så hele ens hud, faktisk. Ja. Og så har jeg også med voks, almindelig voks, af enten ben, altså underben, eller hele ben, og ryg, og hvis der er nogen, der har, er mænd, der har lidt hår på maven, eller hvor det nu kan være, så laver jeg jo voksbehandlinger. Så har jeg noget, der hedder luksusfodbehandling. Og en luksusfodbehandling, det er egentlig i princippet en almindelig fodbehandling, hvor man så som ekstra får peeling med. Og det er peeling af huden, det er de døde hudceller, du faktisk skrubber af. Og det er fødder og underben faktisk, ikke også helt op til omkring knæerne, der bliver altså skrubbet. Og så får de noget massagecreme på, og så bliver benene, underben og fødder masseret i en 20 minutter. Ja, det er så afslutningen på sådan en luksusfodbehandling. Men ellers en almindelig fodbehandling, og så med peeling og massage. Så er selvfølgelig med lak også. Folk, der gerne vil have neglelak på fødderne. Og det er også en almindelig fodbehandling, og så putter man lak på til sidst. Så, og der er mange farver. Og der kan man vælge enten en almindelig fodbehandling med lak, eller en fodbehandling, eller det hedder faktisk en lakbehandling uden fodbehandling. Altså hvor du kun er lak, man vælger at få, hvor man ikke behøver at skal have en fuld fodbehandling først.